Halløjsi, Kæresten og ren solskin. Og jeg vil lige lave en kort lille film her på baggrund af, man kan sige, nogle erfaringer eller noget, der er sket for mig henover de seneste par dage, fordi der har været nogle forskellige oplevelser, hvor man kan sige, der er nogle folk, der ikke helt levede op til de forventninger, som jeg havde til dem. Og nu har jeg da sådan med forventninger, at så snart jeg føler følelsen af skuffelse, så ved jeg, aha, her har jeg haft nogle falske forventninger, eller jeg har været forantaget med, hvordan ting skulle ske. For når alt kommer til alt, sandheden er aldrig fucked up. Det er altid dit forhold til sandheden, der er fucked up. Så når folk så bliver sådan skuffet, som man siger, ikke? Altså, jeg tror, jeg nævnte det i en tidligere film, altså det at være skuffet i sig selv, er jo egentlig en rigtig god ting. Og sproget afslører det lidt. Først frem på tysk, ordet for skuffet på tysk er enttäuscht. Ent betyder, at noget er sluttet, altså afviklet, ligesom af. Og täuscht betyder at snyde eller bedrage. Så enttäuscht betyder bare, at du er afbedraget. Og vi bruger jo også selv udtrykket at være desillusioneret. Så at være desillusioneret er jo en rigtig god ting, fordi du kommer ud af illusionen. Problemet er, at vi var i stand til at blive desillusioneret. Det er der udfordringen, eller det er der problemet ligger. Fordi vi har en forantaget holdning til, hvad det her øjeblik, kan man sige, skal munde ud i. Og så er det, at vi klamrer os fast til det, og hvis det så ikke lever op til de forventninger, ups, så kalder vi det så, at vi bliver skuffet. Og vi mener så, at det er det, at vi bliver skuffet, der er noget i vejen med. Nej, nej, nej. Følelsen, eller grunden til også, at skuffelse føles så dårligt, det er fordi, det er her, der braser illusioner. Og det er aldrig en distancering mod sandheden, der er det, der gør ondt. Det er at give slip på noget, man troede, der var sandt, der gør ondt. Det vil sige, at give slip på noget, som man har defineret som sandt. Og det er selvfølgelig ikke altid lige let, kan man sige. Især hvis man har såkaldte forventninger i folk om, at de skal alle mulige ting. Men også fordi nu har jeg været igennem det der en del gange, så snart det kommer, så kan jeg med det samme sige, bolden er ikke på den anden side, bolden er på min egen side. Og så prøver jeg i højere grad at se virkeligheden for, hvad den virkelig er, fordi hvad den virkelig er, det er lige nu. Det her øjeblik skal ikke bruges til at gøre et senere øjeblik bedre. Og det er jo det hele bunder lidt i, når vi bliver skuffet, ikke? At vi mente, at det her øjeblik, det skulle altså bruges til at gøre et andet øjeblik bedre, ikke? Og også med forældre, ikke? Altså, mor og far er ikke sure, mor og far er skuffet. Ja, det er fint nok, du ved, ikke? Men altså, du har bare fået forventninger til dine børn, som de ikke kunne leve op til. Og så må du ligesom tage den derfra, i stedet for at bebrejde dine børn, at de har gjort dig skuffet, altså. Så jeg mener, det er rigtig vigtigt at tillade sig selv at blive skuffet. Bliv så skuffet, du overhovedet kan, hele tiden. Men kan man sige, dyrk ikke jorden, kan man sige, som du bliver skuffet i. Altså, du skal ikke prøve på at kunne være skuffet, men hvis du har muligheden for at blive skuffet, så vær så skuffet, du overhovedet kan, over alle folk, over dig selv, over alle mulige ting, hvad det er. Face reality. Lad være med at leve i en drømmeverden og med en eller anden forventning om, at ting er, som de ikke er. Og hvis der er mennesker, der bliver skuffet over dig, så snart du er dig selv, så er du bullshittet de her folk. Gør andre folk så skuffet, du kan med sandheden, som du overhovedet kan. Vær dig selv. Og alle de folk, som der på baggrund af, at du er dig selv, ikke ønsker at hænge ud sammen med dig mere, dem skal du heller ikke hænge ud med. De har været i dit liv på et falsk mandat uanset. Så du mister aldrig folk. Du slipper altid af med dem, hvis det er. Og hvis det er sådan noget med, at du så skal konfrontere folk med sandheden, og du er bange for at gøre folk skuffet, ikke? Altså, så jeg oplever tit sådan, eller ikke tit, men indimellem, så folk kommer hen og så, ja, jo, nu skal du lige høre, ja, jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal formulere det og sådan, og jeg har faktisk lyst til at næsten ruske folk og sige, stop nu det der fucking pis, mand. Kom nu ud med det. Du skal ikke leve op til mig. Der er ikke nogen som helst skabelon at skulle igennem. Kom nu ud med dit lort, og så, eller hvad du skal ud med, og så lad os deal med det. Du skal ikke ligesom leve op til et eller andet som jeg, eller nogen andre, eller ting, eller hvad ved jeg, ligesom har fremsat til dig, og så har du ligesom svært ved at komme frem med det, fordi du ved jo ikke helt,
Lad være med at gøre andre mennesker som dommer over i hvorvidt det, hvad du gør og siger, er det rigtigt at gøre. Grunden til, at du står og stammer, og du vil frem med det, det er vel fordi, du mener, det skal frem. Det er fordi, du dybest set føler, at det her er noget, der skal frem, men så ved du ikke, om verden vil tage imod dig, som du gerne vil tages imod, eller sådan noget der. Og jeg kan stærkt anbefale overhovedet ikke at lave så mange planer, så mange skridt frem. Hvis det er noget lige her nu, der føles, der skal ud, så skal det ud. Altså det, som du føler, som brænder sig på, der skal ud, det er det, der skal siges, for at du bliver fri. Hvis det er, at du ikke kommer ud med det, som brænder sig på, så kommer du til at brænde ind med det. Og du kommer til at, jeg vil sige, brænde fingrene, du kommer til at brænde hjertet på det. Så lad være med at lade det være op til andre mennesker, hvad du skal gøre og sige. Det er fuldstændig ligegyldigt, om du så snakker til folk nede på gaden, når du bliver afvist, eller om du spørger folk om noget, og folk de siger, nej, fandme nej, eller hvad det måtte være. Det er fuldstændig ligegyldigt. Den eneste, du skal leve op til, er dig selv. Og den eneste, du skal gøre indtryk på, er dig selv. Og det eneste, der definerer i hvorvidt, at andre folk kan lide dig, det er, om du selv kan lide dig. Så det er så simpelt, livet. Gå rundt og gå indtryk på dig selv. Vær dig selv. Og så vil den fysiske verden afspejle dit forhold til dig selv. Men hvis du konstant prøver på at få spejlet til at kunne lide dig, uden at det reflekterede kan lide det, hvad det ser, kommer der aldrig til at lykkes. Og jo mere du prøver på at få accept, jo mere du prøver på at få venner, jo mere du prøver alle de her ting, desværre bliver det. Fordi du er ude af accept og ude af tilladelse af, hvad der virkelig er, fordi du klamrer dig til en eller anden forantaget version af en eventuel fremtid. Men der er ikke nogen fremtid. Der er kun lige nu. Så hvis du ikke kan deal og håndtere og tillade det, hvad du er og hvad du oplever lige nu, så vil du blive ved med at iagttage og møde det her forhold i din oplevelse. Og du vil formentlig aldrig finde fred, før du slutter fred med dig selv. Så jeg vil egentlig bare lave den her film her, på grund af, at der er mange folk, der anser skuffelse som værende sådan en forfærdelig ting, mens jeg ser skuffelse som værende en helt fantastisk ting, der netop kan hjælpe os og befri os fra alle mulige falske forventninger, vi har haft i virkeligheden, og gøre det muligt for os at se ting for, hvad de virkelig er. Fordi det er først, når vi er i stand til at se ting for, hvordan de virkelig er, det her skatten ligger begravet. Og ofte er, man kan sige, det vi skal have ud af en oplevelse, ikke nødvendigvis det, som vi umiddelbart tror. Så bare lad ting komme ind i vores liv, iagttage dem for, hvad det er, og iagttage vores tanker og vores følelser, og hvad det måtte være i forbindelse med den her ting. Og så se, hvor det og vores intuition bærer os hen af. Og hvis det er fordi, at du forventer noget af nogle folk, og de så ikke indfrier, så kan det være, at det her bare er med til at lære dig, at du skal ikke gøre ting på baggrund af en forventning. Du skal gøre ting på baggrund af, at de føles rigtige at gøre. Og så må vi se, hvad de ligesom så kan føre til. Men når du forbliver i energien af, at du gør, hvad der føles rigtigt, du bliver i energien af ting, der føles rigtigt, så vil der komme flere ting ind i dit liv, der føles rigtigt. Så ja, jeg skulle til at sige, at jeg håber, at du får et eller andet ud af det, eller et eller andet den stil, ikke? Men det er heller ikke noget, jeg egentlig ønsker at sige, fordi jeg gider ikke at håbe noget. Der er ikke noget håb, fordi jeg ved, at det, der kommer ind, er det, der skal komme ind. Så der er ikke nogen grund til at så tvivl i, hvorvidt det, der kommer ind, rent faktisk har sin berettigelse. Så have det rigtig fedt lige nu, og se dig selv og sandheden for, hvad den virkelig er, og brug det så godt du kan. Men ikke til at få noget ud af dig selv i fremtiden, men for at nyde dig selv lige her nu. Ha' det rigtig fedt lige nu. Fred være med dig.